Skal jeres næste firmaarrangement være en gådejagt i Frederiksværk? Er I vilde med gåder, escape rooms og gode historier? Så kom til Frederiksværk og prøv gådejagten Claessens Krudt. Det er en varm sensommerdag i 1807. Danmark er havnet i en klemme imellem England og Frankrig i deres kamp om Europa. Englænderne har belejret København, og Danmark er plaget af dårlig planlægning, dårligt udstyr. Men hvis I kan løse gåderne rundt i Frederiksværks gader og finde frem til det skjulte krudtdepot, kan det måske vinde krigslykken for Danmark. I grupper skal spillerne løse forskellige gåder. Det kræver logik, samarbejde, og I bruger alle sanserne. På den måde kommer den enkelte medarbejders kompetencer i spil. Det er en fantastisk oplevelse at løse gåder udendørs. I får set byen, kollegaerne og jer selv måske på helt nye og lærerige måder. Gådejagten består af et hæfte med en vigtig historisk mission, introduktioner og de forskellige gåder. Derudover får I udleveret et kort og et kodealfabet. Hvis en af gåderne er helt umulig, så kan I finde ledetråd bagerst i hæftet.